så min bog endelig ude, dudes. Få Simbas farlige rejse på comkeen.shop. På en flyvetur styrtede flyet på mystisk vis ned i en skov. Sammen med dine venner må du finde en vej ud af skoven. Men du opdager snart, at der er noget andet i skoven sammen med dig. Lyder det spændende? Velkommen til Plane Crash, hvor jeg håber, at jeres dag er mindst lige så fed som mit. Og for mig er der rigtig, rigtig god. Og der kommer flere campingspil. De hedder ikke campingspil mere. De hedder storiespil. Hvilket er mere sigende, ikke også? Fordi det her, det handler ikke om camping mere. Det handler om at fortælle historier i Roblox. Så den her tjekker vi ud. Plane Crash in the Forest. Jeg håber, den bliver god. Jeg ved ikke, om den bliver god. Vi har ikke prøvet det nu. Men vi finder ud af det sammen i fællesskab. Flyde letter om 16 sekunder. Nu må vi hellere borte. Ikke også, så kommer vi nok ikke med. Okay, så der er det flyet. Det er faktisk ret cool. Indtil videre er vi 4 passagerer. Det er ikke meget. Det er ligesom en flyvetur fra København til Aalborg. Så kan der også nogle gange være 4 passagerer. Men jeg tænker, det er fint. For så er vi ikke så mange i flyveren. Så er vi ikke så mange. Så er den ikke så tung. Så styrter den måske ikke. Det er faktisk meget cool, der. En Roblox flyvemaskine. Alright. Så vi ved allerede lidt om, hvad der kommer til at ske. Fordi vi ved, at flyet styrter ned. Det kunne være fedt, hvis vi bare fik en ending nu. Så tillykke, du gjorde det. Du landede i Stockholm, eller hvor det var, vi nu var på vej hen. Aalborg, var det Aalborg, vi sagde? Ikke også? Men det gjorde vi ikke. Velkommen til Plane Crash. Det lyder lidt for glad, det her spil, i forhold til, at det handler om at styrte ned med en flyvemaskine. Det er fint. Det er fint. It's all good. Welcome to Plane Crash. Okay, er jeg klar? Var det styrt ned? Anders, så skal vi have noget pfff i stedet for. Nej! Flyet er styrtet ned! Det kan du godt se! Okay, heldigvis overlevede alle passagererne. Jamen, det er en god start. Det er en god start. Hvad er det, kaptajnen? Kaptajn! Hvad? Lad os udforske området omkring os. Måske kan vi finde nogle fede ting, vi kan bruge til at få... Vi kan lave flyet. Vi skal reparere flyet. Det er det, vi skal, mand. Okay, men hvorfor styrtede det? Vi skal lede i skoven efter ting, vi kan bruge. Okay, så hvad kan man bruge? Vi skal selvfølgelig bruge en... vi har kun 60 sekunder. Jesus Christ. Vi skal bruge noget, så vi kan lave et bål. Ja, så vi skal bruge noget brænde. Vi skal bruge en lighter. Vi skal... Jeg har ikke fundet noget som helst nu. Jeg har ikke fundet noget som helst, vi kan bruge endnu. Nu siger det bare lige. Jeg håber, de andre finder noget, fordi jeg finder 0. Okay. Jeg håber, de andre finder noget fedt, så. Okay, solen er ved at gå ned, som I kan se, ikke også? Og... vi har fundet noget! Vi har 12 sekunder! Jeg har fundet noget! Alle sammen! Jeg har fundet noget! Hvis du finder den her, så skal du vide, at du ikke er alene her. Det lyder ikke som noget, der hjælper! Okay, fedt. Okay, det er blevet mørkt. Vi skulle gå tilbage til flyet. Ja, det var en god idé. Lad os gå tilbage til flyet, der brænder. Så, det var en god idé. Okay, kommer de andre tilbage? Er de andre stadig i live? Er du... har du gjort noget overhovedet? Er du overhovedet i live, eller hvad? Okay, sådan. Vi overlevede første del. Ikke også? Vi er slet ikke så dårlige til det der spil, som folk tror. Nej. Vi er sindssyge. Vi er sindssyge til Plane Crash. Okay, hvad er det der? Piloten er blevet slået ihjel. What? Han var den eneste, der vidste, hvordan vi fløj jo. Ja, det vidste han jo så ikke, eftersom vi styrte ned. løb til hvad? What the crap? Okay, heldigvis er den ikke efter os. Hvor skal vi hen? Der var noget, der... God, hvor skal vi hen? Er den efter os? Det gælder om ikke at være bag os der i hvert fald. Det vil jeg bare lige sige, Malte. Malte, du skal ikke se så glad ud, Malte. Okay, det gør jeg også. Det er fint nok. Vi løber. Er det her? Har vi gjort det? Jeg tror, det er her. Vi kan ikke komme derind. Vi har fundet en usynlig mur. Tillykke alle sammen med at finde en usynlig mur. Jamen, det var fint. Okay, hvad var det der for en ting? Det ved jeg da ikke. Hvorfor prøvede den at dræbe os alle sammen? Teknisk set dræbte den bare piloten. Det kan være, at ham og piloten var uvenner, ikke også? Det er en storm. What? Jamen, det er skønt. Så er der bare syreregn. Hvad er det her? Kan vi ikke bare stå under træet? Det kan vi ikke. Vi kan ikke gøre noget. Okay, så kan jeg godt forstå, at flyet styrter ned, hvis der er syreregn her. Altså, hallo. Find shelter in the forest. Vi har gjort det. Okay, mit navn er Hans, og det her det er Grete. Og det her det er Heksens Hus, tror jeg. Åh, der er mørkt. Jeg vil også. Sådan, vi har gjort det. Vi har gjort det. Objective, vend ind i huset, indtil regnen er stillet af. Okay, rolig nu. Jeg havde lidt håbet på, at vi havde haft vores pilot, som kunne hjælpe os igennem det her. Nu er vi i stedet for alene. Malte, du bliver spist først, hvis du bliver dernede. Ikke også? Så er det sagt. Goddammit, det regner stadig. Okay, Malte,
Vi skal herop, kan vi ikke? Vi kan også blive hernede. Der er hyggeligt hernede. Jeg holder øje. Hvad er det den? Okay, der var ikke noget. Alt som plads. Du har fundet en lommelygt. Jeg vil også. Okay. Så blev det endelig morgen. Det var da dejligt. Jeg skal komme ud i den dejlige skov. Okay. Hvem har bygget en hytte her? Det ser ud som om vores telefoner er stykker. Vi kan ikke ringe til nogen. Vi er nødt til bare at vente på at blive reddet. Okay, det er det, vi gør bedst. Og bare sidde stille og vente på at blive reddet. Vi er sultne. Vi kan ikke dø af sult sådan her. Det går roligt. Det gør vi heller ikke. Vi kan overleve mange dage uden mad. Vi skulle se, om vi kunne finde noget mad ude i skoven. What? Okay. Jeg foreslår, at vi går sammen. Fordi der er tydeligvis en eller anden stor hund derude, som vil æde os alle sammen. Vi skal finde bær. Vi skal finde 20 bær. De er der. Er du klar, hvor lidt 20 bær? Yeah. Kom, Kina Fischl, find a berry. Vi finder bær. Hvad er det for nogle bær, det her? Jeg har lært, at man må ikke spise røde bær, medmindre man ved, hvad det er for nogle bær, man spiser. Og der vil jeg bare sige, det tror jeg, vi skal holde os til. Det kan godt være, vi ikke skal spise. Der er ikke flere bær her, Malte. Det kan godt være, vi ikke bare skal æde alle de bær, vi finder. Kan du gøre noget, eller? Kan du give et nap med? Goddammit. Okay. Vi mangler at finde et bær. Malte, der er et bær derovre. En eller anden tager det ene bær. Okay, mens han tager det bær, ikke også? Så kan vi gøre sådan her. Fordi at vi er sindssygt til det der spil. Gas, det bliver et nyt, det der. Det bliver et nyt. Alle børnene, alle de unge gør det. Alle de unge gør det hele. Okay, vi har fået nok. Det var det her! Goddammit. Jeg kan ikke stoppe nu. Hvad er det for en? Jeg vil ikke spise bærene. Nu er jeg tvunget til at spise bærene. Åh, det var en dårlig idé. Det var giftige bær. Det kunne jeg have sagt det selv. Du skal ikke spise røde bær. Hold op med at se så glad. Prøv at se mindre glad. Du har 30 sekunder til at finde antidote. Okay, vi skal finde en modgift. Du har 60 sekunder nu. Modgift! Det var dejligt nemt. Sådan, vi har gjort det. Jeg kunne måske have gemt noget til dem. Sådan, vi gjorde det. Kom Keen først selvfølgelig, det er klart. Og så en anden. Puha, det var tæt på. Vi døde alle sammen næsten. Fordi vi spiste bær, vi ikke kendte. Ja, lad være med at spise bær, du ikke ved, hvad er. Det er da step number one, mand. Lad os prøve at se, om vi kan finde en vej ud herfra. Der er en vej ud herfra lige der. Lige der er der en vej ud herfra. Nu siger jeg det bare lige. Okay, der er et spor uden for hytten. Lad os følge det. Måske leder det et eller andet sted hen. Okay, et spor. Det kan også være en sti, måske. Kom hen til den anden side af stien og se, hvad der er der. Er den her vej, tror jeg? Vi gør det. Prøv at se, jeg også får en fin farve. Jeg er blevet lidt solskoldet af at være her. Malte, du er helt gul. Det er som om, du ikke kan tage. Du er en stor kagemand på... Okay, hvad sker der nu? Det er en flod. En oppi. Det er en flod oppi. Vand er giftigt her, ikke også? Det her, det er vi sindssygt til. Er vi alle sammen? Vi er alle fire her stadigvæk. Alle fire kommer til at overleve. Slap af, Malte. Vi klarer den. Vi klarer den. What? Jeg har skrevet til parkour. Hvad skrev han om der? Skal jeg vise dig, hvem der vinder det her, mand? Jeg ved, om den her vej. Se, så er Boop, så er foran, hva'? Kan jeg komme derovre? Vi kan ikke komme derovre. Ingen gang prøve. Oh, god. Malte? Yeah! Første mand over. Okay, ikke første mand over. Men jeg mistede ikke noget af liv. Det gjorde de andre, ikke også? Det er det, der tæller. Vi var den første til at komme over uden at miste liv. Okay, Malte mistede ikke noget. Det er fint nok. De andre er næsten døde. Vi kommer over. Yay. Jeg vil også. Yay. Bølge. Wee. Okay, vi burde skynde os at finde en ny hytte. Hvor mange hytter tror I, der er herude? What? Okay. Malte, den er så dig, den der. Ja, Malte, din gode ven er kommet. Ja. Så ses vi bare senere, Malte. Nej. Det er ikke i orden, det der. Der er bjørnefælder. Okay, det kan være, at den går i bjørnefælden. Jeg kan ikke se ham. Malte, vi klarer den. Malte, jeg kan ikke tage mere skade, så hvis du lige tager noget skade, kunne jeg fælde. Okay, den er her ikke. Den er her ikke lige nu. Vi gjorde det. Der er kun Malte, der kom Kine tilbage nu. Jeg er død. Ingen problem. Vi er sindssyge. Jeg kan ikke tro, at det her monster jagter os. Ethan er her igen! Ethan. Godt arbejde. Det ser ud som om, der er et bål at tælle det her. Lad os få os et godt hvil. Okay, jeg vil give dem ret.
Det ser ud som om, der er bål og telt her. Der vil jeg bare sige, det er godt spottet. Lad os sætte os ned. Okay, hvem kan en uhyggelig historie? Okay, lad os slappe af. Okay, vi slapper af i 30 sekunder. 30 sekunder, det er noget af en power. Nogen, der har en god historie, kender I... Kender I den om tændstikken? Nå, den kender de godt? Nå, så stryger vi den. Det er en god historie. Det er en god historie, ikke også, fordi tændstikker, dem stryger man. Kender I den om den? Ja, nå, så kender så stryger vi den. Jeg burde lære sådan nogle hyggelige historier, jeg kunne fortælle, ikke også? Kender I den om tændstikken? Nå, men så døde den lille pige og blev til en dukke, og jeg ved det ikke. Jeg ved det, jeg er ikke så god til hyggelige historier, jeg kender ikke nogen. De er låst. Vi kan ikke åbne dem. Lad mig lige vise, hvad min størrelse er. Jeg kan flyve, jeg kan åbne den. Måske er der en nøgle et eller andet sted her i nærheden. Lad os lede efter den. Det var da en god idé. Find nøglen til kisterne. Rolig. Nøgle? Ikke nogen nøgle. Kom, vi leder i teltene. Vi har fundet en nøgle. Hvad sker der, hvis ikke vi finder... Okay, vi har fundet begge to. Rolig. Vi har fundet begge to. Jeg sagde, vi nok skulle gøre det. Jeg gjorde det ikke, vel? Men nogen gjorde det. Og det er det vigtigste. Det er det, der tæller. Alt tæller. Hero Keen. There we go. Vi har fundet nøglerne. Lad os åbne den store kiste først. Okay, det kan vi godt. Det kan vi godt. Jeg siger bare, hvis der er røde bær dernede. Så der var... Lad nu være med at spise den. Et rødt æble er det samme som et stort rødt bær. Er det ikke? Hvis de er forgiftet, så går jeg fuldstændig amok. Jeg har ikke selv valgt at spise det æble. Hey, jeg har fået mere liv. Det var godt, vi spiste æble. Æble er gode. Godt være det røde bær, men stadig også. Hvad er det her? Det er et brev. Brevet siger, jeg holder øje med jer. Okay. Til alle dem, der holder øje med jer, vil jeg sige, tak for æblerne. Hvad betyder det? Hvem holder øje med os? Det ved jeg ikke, Malte. Slap dig af, mand. Vi er nødt til at komme væk herfra. Det her sted virker farligt. Ja. Det gør det faktisk. Okay, følg sporet. Vi er nødt til at finde vej ud af den her skov. Okay, hvad med den her? Kan vi komme den her? Hvad for et spor? Okay, den er der. Var der ikke en, der havde en lommelygt? Jeg synes, om der er en bro her. What? Hvor er der en bro? Lad os komme over den. Kom over broen. Lad være med at falde i vandet. What? Det er da sådan her, at det altid, når man går over en bro. Skal der aldrig falde i vandet. Whee! Det er altid dumt at falde i vandet. What? Det er da totalt ufarligt, det der. Der er flere. Malte, prøv lige at slappe af. I skal ikke overhale. Det er uhøfligt at overhale. Jeg kunne ikke finde på at overhale jer. Det er derfor, jeg ikke var forrest. Jeg vil ikke overhale Malte. Okay, lad os fortsætte. Lad os fortsætte. Jeg synes, jeg kan se et eller andet op. Yeah! What? Så er der bare en kanon ude i skoven. Det kan være, det var ham, der skød flyet ned. Oh no. Ranger. Huh? Hvad laver I her? Ja, det startede med, at vi styrte ned, ikke? Så spiste vi nogle røde bær. Jeg har let hele skoven igennem for at undersøge miljøet herude, men jeg tror ikke, der vil være nogen herude. Undersøger du miljøet med en kanon? Malte, vores fly styrte ned. Vi har prøvet at finde vej ud herfra og nogle bær. Og vi var så heldige, vi fandt dig. Har du nogen bær? Vi elsker bær. Malte, slap nu af med de bær. Du skal nok få nogle bær. Du kan få bær, når du kommer hjem, mand. Malte, vent lige et øjeblik. Hvad laver du om den der anti-luftskytskan? Har du... nej. Det er ham, der skulle flyde ned. Malte, lad være med at sige, at det var dig, der styrtede vores fly ned. Var det det? Jeffrey? Jeff the Killer? Ranger. Så du tror bare, fordi jeg har en luftkanon, så tror du, det er mig, der har skudt din fly ned? Ja! Det tror jeg faktisk. Okay. I er færdige. Malte, godt arbejde. Godt arbejde, Malte. Super godt arbejde, Malte. Det vil jeg bare sige. Det var fantastisk. Kan du spørge mig, om der er nogle røde bær også, du kan få? Fordi Jesus Christ, det kunne da være dejligt, hva'? Nu er vi nødt til at løbe. Okay, heldigvis er det ikke mig, der er bag os der. Sådan der. Malte, rolig. Han er langt væk. Vi klarer den. Mig og Ethan og Malte. Eller Ethan og Malte og jeg. Det er sådan, man siger det, ikke også? Det er sådan, man siger det. Sådan. Han er der ikke engang. Jeg kan se en lastbil. Okay, jeg kan se en Tesla Cybertruck. Lad os gøre det. Jeg ved det ikke helt. Skal vi ikke vente og se, om der kommer noget andet? Dips for at køre. Jeg lutter. Dammit! Jeg har på fornemmelsen, der også var Malte, der styrer flyet, der styrer det ned. Nu vil han også køre bilen. Løb! Okay. Cool.
That is nice. Hvad er det? Thanks for playing Plane Crash. Der kommer en part 2. Okay, så det her er del 1. Ej, det er ret cool. Det er meget cool. Det er meget fint. Lidt kort. Der letter der. Den letter uden os. Okay, ved du hvad? Det er måske meget fint, fordi vi ved godt, hvad der kommer til at ske. Ikke? Det kan godt være, vi venter lidt med at flyve. Men det var meget cool. Der kommer en episode 2 på et eller andet tidspunkt, så den må vi lige holde øje med. Men hvis I kunne lide den her video, hvis I kunne lide den her historie, må I gerne vise det super nemt. Super. Jeg bliver så glad, når jeg gør det. Ved at trykke på like-knappen og smide kommentar nedenunder os og fortæl mig, hvad I synes. Tusind tak, fordi du så med. Jeg håber, at I meget vil ses i næste video. Malle, kender du ikke engang den om tandstikken, mand? Så stryger vi den. Woo!